God aften alle sammen. Jeg hedder Jonas. Jeg hedder Michael. Vi sidder herude på vores allesammens nye dejlige terrasse, og det betyder jo, så vidt vi kan regne ud, at I på nuværende tidspunkt sidder hernede under og spiser noget dejlig mad og hygger jer fortjent efter endnu et år med stor frivillig indsats, og i den sammenhæng så vil jeg sige, at vi er super stolte og glade for at have modtaget den her pris. Vi er også frygtelig kede af, at vi ikke kunne være der i aften. Men så er der jo lidt præmier til jer andre. Dem kommer vi og henter næste år, og så planlægger vi lidt bedre. Men der er en grund til, at vi ikke er der. Jeg er på Bornholm og spiller golf, og Jonas han er stukket af til St. Andrews. Så vi er måske lovligt undskyld for at ikke dukke op til den her store hæder og ære, vi har modtaget. Vi vil i hvert fald gerne sige tusind tak for at modtage årets frivillige pris fra Danske Bank for vores arbejde med drageungerne i Dragør Golfklub. Det er vi super glade og stolte for. Ja, og man kan sige, at det her med at modtage årets frivillige pris, jamen det kunne jeg jo gå til alle jer, der sidder her, og vi er bare stolte og glade for at være en del af hele det setup, der bliver leveret i Dragør Golfklub. Men for dem af jer, der måske ikke kender så meget til juniorarbejdet i klubben, jamen så ganske rigtigt, hvad Michael siger. Vores rejse, den startede med, at vores børn gerne ville gå til golf. Det er sådan en 5-6 år siden. Og der var ikke rigtig noget produkt på det tidspunkt til de allermindste. Så vi startede drageungerne. Med måske en håndfuld. Ja. Og de sidste 4-5 år, der har vi rundet sådan i rundetal cirka 50 drageunger, samt et større ukendt antal nyanmeldte forældre på baggrund af de her unger, som har startet med at spille golf. Og så har vi fået hjælp også, Jonas. Jamen det har vi, og det er jo super dejligt, hvor det startede med udelukkende frivillige kræfter. Jamen så har vi fået hjælp af Mikkel Lyk, som nu står for al træning af juniorer i Dragør Golfklub, og det er vi super glade for. Jeg synes, det er et tilbud, vi kan præsentere i dag i alle aldersgrupper, og både for drenge og på piger. Det er unikt. Og det kan vi være rigtig stolte af, og det sker selvfølgelig også, fordi vi har en bestyrelse, der har bakket op omkring det her. Så Mikkel står rigtig meget for træningen, og så er vi en gruppe af forældre og bedsteforældre, som står for alt det udenom. Som ikke lige kender til det, så har vi jo børn og unge, som nærmest weekend efter weekend er ude og deltager i turneringer, i D-Tour, i Makker Cup, i holdturneringer, i ranglisteturneringer. Vi har også nogle af de aller dygtigste juniorer i Danmark, som er nået hele vejen til landshold og er ude at repræsentere på allerøverste hylde Dragør Golfklub. Så der foregår ret meget omkring de her juniorer. Vi har lejre, vi har påskelejre, sommerlejre, efterårslejre, vi har vintertræning, vi har fredagsmatcher. Men først og fremmest så har vi altså et fantastisk dejligt miljø. Et super setup med masser af frivillige. Jeg synes i hvert fald, at vi skal fremhæve Pit og Gert og Henrik og Martin og Anders og mange flere forældre, som er med til at løfte det her fundament, der gør, at ungerne uge efter uge kan komme og få en fed oplevelse i Dragør Golfklub. Så det er vi enormt glade for, at få den anerkendelse. Og det er måske også at sige tak til alle jer, der sidder her i aften. Vi føler også, at der er opbakning fra klubber i klubben, og vi har vores Ryder Cup, og masser af medlemmer, som kommer forbi og giver en frisk kommentar og et smil, og det er vigtigt, det ved vi alle sammen som frivillige, men det er måske også særlig vigtigt for os med børn og unge, hvor man godt kan føle, at man kommer lidt og fylder og larmer lidt, men vi oplever, at der er rigtig positiv opbakning, og det er fedt. Vi tror på, at det vi laver for børn og unge, det er noget, de får glæde af hele livet. Og man kan jo spørge jer derude, hvis der var én ting i jeres golfkarriere, I ville gøre anderledes.
så tror jeg, der er mange af jer, der vil sige, jamen så skulle man være startet noget før. Og det giver vi så rammerne for herude i Dragør Golfklub, og vi tror på, at de lærer en masse ting, som de kan bruge til andet end bare at slå til en golfbold, men det handler også om... Og ubetinget en Ryder Cup-spiller inden længe. Det kommer. Det er helt sikkert. Det kan vi være sikre på. Og så lærer de en masse om det at være sammen, sociale relationer på tværs af generationer, og det, det nyder vi alle sammen. Så nok en gang, tusind tak for den store hæder og ære. Ha' en rigtig fornøjelig aften. Tag en skål for os, så kommer vi og skåler med jer næste år. Ha' det rigtig godt. Vi ses. Skål!